Mit navn er Kåre, og jeg er CFO ved RISE i Odense og ansvarlig for økonomi og IT. RISE er en virksomhed, som har specialiseret sig i at lave design- og interiørprodukter. Jeg hedder Ole Perske, projektleder hos Little Beacon. Her hos RISE har formålet været at integrere vores standardløsning til deres business central. Vi har holdt mange møder i forhold til at få forventningsafstemt, hvad systemet præcis skulle kunne. Og til det her arbejde har de fået blandt andet den her ProGlob 2-handske, som frigør hænderne, når de kører og plukker. Og som gør, at de igen kan arbejde det hurtigere, end hvis de skulle have en håndscanner op og scanne vanger eller scanne varer. Her hos RISE har vi også haft forskellige slags udstyr på banen fra nogle af vores samarbejdspartnere, netop for at finde nøjagtigt det, der gjorde, at de fik det flow i plukket, de havde behov for. Og det er derfor, de endte ud med ProGlob 2-handsken. Ved RISE, der oplever vi, at vi har fået et meget stabilt system med Mobi Solutions, som performer godt hver eneste dag, og med alle de funktionaliteter, vi godt kunne tænke os. Vi har været rigtig glade for samarbejdet med Little Beacon, og ser fortsat frem til et rigtig godt samarbejde, hvor vi skal videreudvikle det her system. Og det er bestemt også et samarbejde, jeg kan anbefale til andre virksomheder af vores type eller størrelse.